the seasons. Betty. Game cool? Hello? Prøvet at være forelsket. Altså flere på en gang, mener. Der er kun plads til at være forelsket en. Skal vi ikke gøre det der igen? Jeg kan ikke mere i dag. Kom nu. Yeah, I mean.
det der kunne. Shit.
Alright, I'm done.